Han sagde, Vanilla, hvad nu? Forstyr mig ikke, lad mig være i fred. Hvis du vidste, hvad du kan sætte gang i af uroligheder. Vanilla, jeg tror, det er bedst, at du går. Det er patetisk, det er til grin, og du har engelsk for til i morgen. Hun sagde, her store stykke uld. De sender mig sådan et underligt smil. De siger det for min egen skyld. De ikke vil hjælpe mig med min danske stil. Er meget farlige ulv. Blæs mig af huset om kul. Luk ikke andre piger ind i deres store stykke arme. Hun sagde, da. Der går min klasselærer. Da. Det har man går lige der. Da. Han sagde, hallo Vanilla, hej. Jeg kom tilfældigvis lige forbi. Jeg har sådan tænkt på dig. Der er så meget jeg gerne ville sige, men Vanilla, goodbye. Det går slet ikke med mig. Jeg er for klog og for trist, og jeg har pligt for til i morgen. Hun sagde, er bedre end god. Hvad gør de her i min butik? Og så i dansesko. Der står så fint til der så modige blik. Og her venligheden selv. Kom bare alligevel. Vis mig nu et par trin. Dans mig med i deres drømme. Hun sagde, da. Der kom en klasselærer. Da. Ja, man går lige der. Vanilla, for fan. Hold nu op med de der de og dem. Jeg kan godt blive vred, ja jeg kan. Kunne du ikke tage og køre mig hjem? Please Vanilla, stop. Jeg er mør, jeg har fået nok.